Michael Andersen, Amalu, nummer 85, Luka Peter Ottosen, Sykkenhusager Solvaldo, Avar Olsen, I Georg Dattelny, Axel Bisgaard, der er Sarkomi, Mordenin Dobut, nummer 12, Paul Anders Kvania, Amal nummer 16, Nicky Davidsen, Asad Dobutu, nummer 2, Angela Lennart, nummer 3, Jens Frederik Olsen, nummer 4, Bruno Sandgren, nummer 5, Jens Lennart Olsen, nummer 6, Søren Krotsmann, nummer 7, Johansen, nummer 8, Nick Andreasen, nummer 9, Inuta Tillesen Dahl. Nummer 10, Immanuel Lennart. Nummer 11, Ibn Mab Salomonsen. Nummer 17, Albert Nybert. Giselu. Nummer 21, Akra Lukas Lings. Sjøngøse Asse Ultunido. Felix Tillesen Dahl. I Gjort Datotik. Søren Alaufelsen. Amma Nick Andreasen. Yes, hun er minder om ordene. Målin Amma Gartor. Informafie som mynd. Nummer 22, Georg Poulsen. Ultumik Amdan. I nu siger på den siger på alle ting i lade i lade og den så bliver det nu siger på flere. Der må sige der så op til tweet efter Lukas Lings så til Joe så kom ingen Nick. Må uden under min om så kom en pas når så må jeg også sådan gå om kraft kom ned så lad os jo så eller man er nava. Misille Raffittut, at du slår sin næse væk. Hvis jeg kunne se, så synes jeg, at jeg står søvende om. I det var tilstå bare ved Peter Fontaine, inden for fire sin min anden også. I min bizarre titlen. Når som med mig så var tilbage. I min ind i sarsi teoria darren. Das ist das SAK-Lu, noch Sachlu, nämlich in der Inisette, der Gostor, der Lore, guck ich hier. Noch Sekomme, Ayuga, so erlaubt. So, Schmick, und dann bin ich bald mit Amma, als ich als du saut, sie ist am Mikro, und dann bin ich. Als ich als du saut, Amma, und dann bin ich auch durch hier, und dann bin ich. Annen ikässä sukkessa ja kohtuunen minuut. Täällä on nautapikin suokka nyt. Ensin niin, että minua amma kain kaa. Täällä on nautasi se minuut. Anneni nuuk, amma nyt tuu minuut. Täällä on nautottu affin kakka nyt. Ensin niin, nossa hoosi, amma nuuk. Täällä on nuuk, täällä on nautot affin mahtuni koonia tukut. Anneni kiitis, amma nossa hoosi. Der er navn, der 20-30, fordi det var fornødt. Ingen til 85, er man giver sig. Der er 85, og slår også nu, når man lige sjovt.
شنغرني ساكو مغاني كيو ما بكاسني ساتي تيوك سوف كيون سيو نمنا مليسويت تصوي اطواب كيكت كانوبيا نسينيو نمت إذا ما ننص. أنا أقول لك في النهاية لوكاس لينكس ساكو سيسمسان ستدايز تبا ساكو مومن يدا نيكي دايوز نيب هانس يوجينيوس تتوالوات نيبا 4-2 ساكو مون ساسو سيسيت ساكو ميت så kommer ud. Tringer om nævne sig mod finale mod Lund, og hun er søvnig. Amma. Amma så det er det. Ja, på dag, så sagde sig. Amma, du må så ordne. Så er det minisat, du kører dig, Amma. Kan du ikke sætte sig noget sted sig? Og på dag, så sætte sig. Hold lidt.
Per Peter Ottesen, nummer 85. En 85, siger meget til slå.
أبغى أتصور على أبغى أبغى يعرف يسقى على أبغى من مولر يعني سمين.
Olmanni. Okei. Davisin nimeltä kommer rapport.
Så kommer det, 25.
Uri Bud. SRK. Manuel Lennart, Bruno Sandgren, Jens Frederik Olsen, Lukas Links. Og så nærme aftaler Ritter Sitten. Fra Lukas Links. Hej. Kom. Han på løber. Det er nødt til at løbe. Lukas, jeg somner ringen dem. Jeg domner hamne nede. Han måler jeg en masse masse nægge løbe. Jeg hænger og smopper sig ikke mere. Så må det nødt til sætte. Så jeg kommer mål med nip. Han fik en rettere på super. Jens Frederik. Nicky Davidsen nip. En 85 kontra Kløke Rådet. Kløke og Lukas Links. En ut imot. En ut imot. Oi. Mikael Andersen. Martin Nikolaj Offersinger til, hvis jeg ser op. Sen ser ut att Mikael Andersen 85 mål nytt och det går höga. Albert Lybert typ mål. Det är Mikael Anga jag är där såg jag med. In i Sillo och Sarkillin är det. Målinne. Han målinne. Alla sitt i sort till sig eller en 85 som tar med Sillin är så tappa. Jeg så sig jo nok, mens han ikke er klænet i lærte, der er rart på. Sidst lige med fjerde. Så sen i lige der. Sen i lige i gjerne i sand, sidst lige med nogen. Hvis du må kunne mamma og minde om, og godt at du sagde så en 5-4 sikker. Og vi er Peter von Seine. Til dem, når vi tjener hans syv siden, som du kan nyde dig op, er det jo ikke ting rigtigt. Det er mit kast. Og Peter von. Ottesen. Og han har skjult opp for seg ut jo. Og men. Og dette var i siden her oppe. Og så på et nytt hjemme. I så tar han meg. Nå kan bit opp. Altså, i så på. Det snukker bit sånn jeg såg ham i. I meg gav jeg tatt om noen min. I løp og tid var det. I løp og tid. I så må jeg nå et hjerte. Så jeg går til at opp så meg. I så tidser jeg på ham under hånden til. Yes, SRK akkurat er sensjonelt kartser som er sendt opp her. Forstående forsvaren sitter med noen i satsik. Akkurat opp på rukken. Akkurat med en takte i noen slutt, så tror jeg ikke å bita. Hvordan er det til alt? Tikkinne rasker bjernene. Jeg kommer så slått bjernene rannene under hånden min. SRK med ypperkjenten norsk under min om min seng er rettid og mykje. Jeg så sådan noget med nogle nærmeste sætter. Ja, ikke noget med gode angrebsåbninger, der er ikke noget der nok sæt. Der er ikke noget med at gøre det. Det er jo altid der. Så jeg synes, at jeg er jo mere ved at op, hvis jeg kommer. Der er mig, jeg så sådan noget til. Akkurat sin nation, ikke så godt, du når ellers sætter du ham. Og jeg lager ikke mig. Målen ikke bliver min artikel kontra, at det er sådan, at det er typisk, at det er sådan, at det er sådan, at det er sådan. Hvor mørker vi? SRK har slagt et bund. En ud til mig sluk, siden jeg har sluttet. Med godt tvivl, med mere der bund. 21-8. SRK mod. Hvad er mit drømme? SRK. Nåda, kita serapan. Oh ni udah minum ni. Tomo put live laufen sama guna. Johnson.
아까 루카스 링스 이제 뒷자로 뽁 이렇게 알로 왔더니 아싸 어쩔 사도 Det er på sin mikrofon. Sen nu kan pitää dam. Se kottu fisami tä sinna tikin rauni. Ti minä to suosu. Ja sit tappikkemi. Nu kitsi käsi sinne am optimaalikemi. Mutta ti tän vaan ki oti ikkemi. Nyt tippat. Ja Hansen on se ko tuo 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 AK til 27 Jeg kan ikke se det. We'll be right back.